Hej, velkommen. Mit navn er Holst. I dag skal vi lave tips og tricks for introen. I dag er det 10 råd til at starte på efterskole, og jeg har simpelthen allieret mig med Morten Laursen, som... Hej, Holst. Det ser jeg. Jeg hedder Morten. Sidder og skider, åbenbart. Yes. Vi har simpelthen lavet samarbejde, så gå ind og tjek hans kanal ud. Vi har lavet det her collab, hvor at han laver en video til hans kanal, og jeg laver en video til min kanal, og så har vi samme emne. Så gå ind og tjek hans kanal ud, og se nogle af hans råd til at starte på efterskole. Jeg ved, at de er rimelig sjove. Hvis du kan lide videoen, så giv den et like, og husk at subscribe og tryk på klokken. Før vi starter, kan du gå ned i kommentarfeltet og gætte på, hvad det er for nogle tips eller råd, som jeg kommer med i løbet af den her video. Så gå ned og gæt, og så ses vi efter videoen. Nummer 1. Vær åben for at møde nye mennesker. Igennem sådan en efterskole her, der kommer man altså til at møde nogle mennesker, som man ikke lige regnede med, at man skulle blive venner med. Det vil også sige, at når man er på en efterskole med rigtig mange mennesker, så vil det være sådan, så du ikke kommer til at møde de samme mennesker to gange. Derfor så kan det være en god idé at være åben for at møde en hel masse forskellige mennesker. Ikke kun inden for din egen stil, men måske også andre mennesker, som bare ligger sig en lille smule op af det, du laver. Det kan være, at I har den samme hobby, f.eks. musik eller teater eller lignende. Jamen så vær åben for at møde de mennesker. Nummer 2. Vær klar på at skifte venner. I løber sådan år, så kommer du til at stifte rigtig mange venner, men du kommer desværre ikke til at have de samme venner igennem hele året. For de kommer til at ændre sig en lille smule, alt efter hvad I går og laver, hvad I har hobbies, hvad I har hobbies, og hvad I går og laver hver især. Derfor så kommer man til at skifte sine venner, og det er helt naturligt. Så bare vær klar på, at du kommer til at skifte dine venner ud i løbet af et helt år. Det kommer altså til at ske. Nummer 3. Kom til tiden. Morten satte det her råd på, fordi hvis man er den, der kommer for sent i starten af året, jamen så kommer lærerne og de voksne til at huske det resten af året, og så kommer du til at være en af dem, som de kommer til at huske resten af året på noget skidt. Men hvis nu du altså kommer til tiden og bare fokuserer på det, du skal lave, jamen så er du altså også sikret, at de kommer til at huske dig for noget godt, og så er det ikke dig, der bliver peget fingre af, når der sker noget skidt på efterskolen. Nummer 4. Vær med til at lave grupperne. Før der snakkede jeg omkring det der med, at man kommer til at skifte sine venner ud, man kommer til at møde nye mennesker, men hold dig også til de samme mennesker. Det er en meget god idé at lave en gruppe, hvor du kommer tilbage til, fordi når du kommer på efterskole, jamen så er der altså klikker på efterskolen. Selvom at lærerne og de voksne prøver at skille dem ad, så vil der stadigvæk være klikker, der vil stadigvæk være grupper, hvor at der er værre sager. Så vær med til at stifte de her grupper, sådan så du er en del af en eller anden gruppe, som du kan falde tilbage på, hvis nu at du ikke har nogen venner at snakke med. Nummer 5. Vær med til de ting, der sker. Helt seriøst, om de lyder kedelige eller sjove, så vær med til at lave de ting, som sker på efterskolen. Både i skoletiden, men også efter skoletid. Nogle spiller måske rundbold en hel uge gangen, men altså, selvom du ikke synes, det er sjovt, så vær med til det, fordi at så er du en del af fællesskabet. Og tænk på, at du vil hellere være med til at lave alle de her aktiviteter, end du vil bruge hele dit efterskoleår på at sidde og game computer. Det er meget sjovt at være sammen med nogle mennesker, som du rigtig godt kan lide at være sammen med. Nummer 6. Kopnudler. Et godt råd, som mig og Morten, vi var hurtigt enige om, det var at have altid noget spiseligt i dit skab, der kan holde sig i lang tid. Fordi du ved ikke, om det mad, de laver på efterskolen, er det noget, du kan lide. Det kan også være, at de har en vegetardag, hvor at du gerne vil have kød. Jamen så er det altså rart at have nogle nudler, som smager godt, som du godt kan lide. Eller en anden form for mad, som du kan spise, når du kommer tilbage på værelset. Og have små rationer af gangen, fordi du ved ikke, hvornår det er gode tider, du ved ikke, hvornår det er dårlige tider. Men sørg for, at du har en ration af et eller andet lækkert, du kan lide at spise. Lækkert, du kan lide at spise. Nummer 7. Værelseskammerater er første prioritet. Værelseskammerater er første prioritet. Og det vil sige, at du skal altså sørge for at være gode venner med dine værelseskammerater. Især hvis du har boet sammen med dem i en længere periode. I skal næsten være sammen alle dage, 24-7, det næste år. Så sørg for, at I holder jer gode venner. Så vær ordentlig mod din værelseskammerat. Nummer 8. Brug din tid på din hobby. Når du er på efterskole, så er det tit og ofte, at du fokuserer på et eller andet specielt. Det kan være teater, musik, måske endda gaming. Men vær sikker på, at du bruger masser af tid på det, for det kan være, at du ikke får tid efter, at du stopper på efterskolen. Når du er på efterskolen, så er det vigtigt, at du bruger tid på din hobby. Det vil sige, at du skal fokusere på det, du har valgt som emne. Det kan være skuespil, fodbold, dans, musik, et eller andet. Det kan være en musikefterskole, så fokuser på det. Fordi når du er færdig på efterskolen, så kan det være svært at få tid til hobbyisterne. Brug så meget tid på det, som du kan. For når du stopper på efterskolen, så kan det være svært at få lige så meget tid på din hobby, som du gør, når du er på efterskolen. Nummer 9. Find ud af, hvem du er. Efterskolen er et rigtig godt sted at finde ud af, hvad det er, du gerne vil med dit liv. Du kan også finde ud af, hvem du gerne vil være som person. Og derfor så brug al din tid på
ikke kun på din hobby, men også bruge din tid på at finde ud af, hvem du gerne vil være som menneske i fremtiden. Fordi efterskolen kan altså forme dig til alt det, du gerne vil. Om det er uddannelse, personlighed eller bare fremtiden, så fokuser på det på efterskolen. Det bliver sindssygt godt. Og nummer 10. Nyd tiden. Det her er et råd, som bliver snakket om rigtig mange gange, og det er nyd tiden. Lige meget hvad, så nyd tiden, fordi at du kommer aldrig til at få den tilbage. Alle siger det, alle snakker om det, men alle folk glemmer det, når de kommer på efterskole. Og nyd det, for det er den fedeste tid, du kommer til at opleve. Tro mig, jeg har selv prøvet det. Og man står bare træt og ked af det og irriteret over, at man skal stoppe. Og man har kun nået det halve af, hvad man gerne ville på efterskolen. Nyd tiden, for når du først er stoppet, så er det svært at spole tiden tilbage. Det var mine 10 gode råd til dem, der skal starte på efterskole. Har du selv gået på efterskole, og kunne du relatere til nogle af de her råd, som jeg kom med, så skriv det ned i kommentarfeltet. Har du nogle råd, som jeg ikke lige kom rundt om, så skriv det også ned i kommentarfeltet. Jeg vil gerne have en god debat i gang. Det kan jo være, at jeg lige får åbnet øjnene op, og så synes, at din kommentar den bare var spitsen klasse. Jeg vil også gerne vide, gætte du rigtigt på nogle af de råd, som jeg kom med igennem den her video, så skriv det også ned i kommentarfeltet. Her til slut er der bare at sige, hvis du kunne lide videoen, så giv den et like, og hvis du kunne lide den, så giv det et dislike. Men så skriv ned i kommentarfeltet, hvorfor du kunne lide videoen. Jeg kan nemlig altid bruge konstruktiv kritik. Og abonner på min kanal, hvis du ikke allerede gør det. Vi er nemlig meget tæt på 5.000 subscribers. Husk at trykke på klokken, så du får at vide, hvornår jeg lægger nye videoer op, og hvornår jeg livestreamer. Det vil jeg være meget glad for. Og så skal du bare huske, mit navn er Holst, og vi ses.